Hvor skal den ligge? Den diskussion har de haft i årtier i Aarhus, når diskussionen er faldet på et tilbagevendende emne, nemlig en ny lufthavn. Den nuværende, den ligger i Tirstrup, 40 minutter uden for Aarhus. Det er for langt væk, og den er altså også plaget af underskud og faldende passagertal. Nu skulle løsningen så ligge klar. En ny rapport peger nemlig på, at Flensted i Skanderborg Kommune er den bedste og det billigste placering til en ny lufthavn. Der er bare lige et problem. De vil ikke have den. De har talt om den i årtier, men nu kan det pludselig siges meget kort. Det bliver et nej fra Skanderborg Kommune. Så kontant er meldingen i dag fra borgmesteren i Skanderborg. En rapport bestilt af Aarhus Kommune peger ellers på markerne her i Flensted i Skanderborg Kommune som den bedste og billigste løsning af fire mulige placeringer til en ny Aarhus Lufthavn. For det første skal man bruge i hvert fald 2 milliarder på at etablere den. Men det aller værste er nok, at man skal køre med underskud, kan man se, i 10-15 år, måske hen i 40'erne, 2040'erne, inden det eventuelt giver overskud. Aarhus Lufthavn, som man altså ønsker at rykke, ligger i Tirstrup over en halv time uden for Aarhus. Her er passagertallet de seneste 5 år faldet med over 100.000. Omkring en time sydvest ligger Billund Lufthavn, der er Jyllands største, og nordfor finder man Aalborg Lufthavn. Derudover er der mindre lufthavne i både Karup, Esbjerg og Sønderborg. Og så var det her i Flensted, hvor rapporten pegede på endnu en. Men Jylland kan slet ikke rumme mere lufttrafik, mener en ekspert. Hvis Aarhus skal have succes, så vil det ske på bekostning af Aalborg og Billund. Og derfor er det svært at se, at det giver rigtig god mening at kaste penge i en ny Aarhus Lufthavn. Tilbage er nu rapportens andet og formentlig dyrere bud, Thomas Minde i Aarhus Kommune. Og det er den sidste mulighed, mener byens borgmester. Hvis der ikke er et politisk flertal i Aarhus Byrådet, der ønsker at arbejde med en placering i Thomas Minde, så vil der ikke komme lufthavnen på en anden placering i Aarhusområdet, end dem vi kender i dag.